Hej, her er det Henrik. Og hej, her er det Vivica. Vi er klar med en helt ny radiosingle. Ja, og det bliver spændende, så lyt med her. For tirsdag den 7. juni, der udkommer vi igen med en dansk-svensk duet. Vores version af Gør mig lykkelig. Gør mig lykkelig. Jeg gør mig lykkelig lige nu. Gør mig lykkelig. Gør mig lykkelig lige nu. Gør mig lykkelig. Gør mig lykkelig lige nu. Gør mig lykkelig lige nu. Tirsdag den 7. juni. Jeg gør mig lykkelig lige nu. Udkommer vores version af Gør mig lykkelig.